Hej og velkommen til Fialas engleoplæg fra midt uge 34 2018. Jeg har trukket kortet Embrace Change. Og ja, at gøre plads til din forandring, at give omfavn din forandring, tag den til dig, for du har været så meget igennem de sidste mange, mange 10 år. Omfavnen betyder, at du også skal forstå den. Du skal lære af den. Du skal forandre og ændre via den. Altså, du kan ikke bare forvente, at universet skifter energier, og så skifter du dit liv ud, eller du kan opnå nyt og stort. Du skal også gøre din indsats. Og det er det, jeg føler, at du skal omfavne din egen indsats nu. Du skal omfavne den indsats, du måske allerede har gjort. Men også forfølge den, stadigvæk. Forfølge den, fordi at det er som om, at der kan gå noget tabt, hvis ikke du selv er med i det. At du har hele dig med i forståelsen, følelsen, manifestet imod det, du drømmer om. Det, du går efter, det, du har længtest efter. Jeg føler, at der er mange derude, der har længtes i mange år. Det kan være både i forhold til parforhold, drømmen, følelsen af, at noget er sandfærdigt, noget er oprigtigt, noget er manifesteret med hjertet bag. Og det er jo også den proces, vi har været igennem for at blive rene til, at vi netop kan gøre det nu. Nu kan vi med bedre kraft og bedre energi. Og i det, at vi er rene, kan vi bedre mærke, om vi er rene, eller vi gør det rigtigt for os selv. Og det er det, energierne byder ind med. Det er det, englene kommer at fortælle. For at fortælle igen. Og på ny, fordi der vil være et følelse, som om du bliver skubbet lidt bag i denne tid. Du bliver taget ud i nogle ting, som du, hvor du måske siger, nå, det var også det, jeg lige skulle huske at gøre, eller jeg skulle også lige selv få sat det her i gang, og så videre. Det er altid intuitionen, fornemmelsen, idéer, der kommer til dig, som bliver sendt, når du ikke selv har set, eller fået det til at opstå, som du egentlig behøver, drømmer om, glædes ved, elsker, og så videre. Manifesten består så i, at du selvfølgelig vælger det. Du er det. Du mærker det. Du kan det. Du har faktisk allerede erobret det. Eller du står allerede i det. Selvom du ikke gør. Så hvis du kan nogen ser billeder, se det billedligt måske. I at hvis du nu gerne vil bo på landet, på en gård, hvor der ikke er nogen naboer, så billedligt se det her hus, hvilken farve det måske også har. Det ligger herinde i midten, og udenom kan du bare se marker. Du kan også se træer, åben, højt til himlen. Du kan måske også høre roen. På den måde manifesterer du. Det kan også være via følelser, når du føler det. Så det handler om i den her tid at manifestere ud fra den forandring, du har gået igennem. Brug forandringens gang, de sidste 10 års lærdom til, hvad dit liv kan gøre anderledes nu. Hvad er det, du ikke fik set i de 10 år? Hvad er det, du ikke fik udlevet? Hvad var det, du satte til side? Fordi det måske ikke var en mulighed på det tidspunkt. Måske er det noget, du slet ikke har indset, du skulle bruge til noget. Giv plads til dig i den her tid, i at jeg bare får lov til at tænke større, føle større, ture mere, vælge mere til. Så der er en stor proces i denne her uge. Jeg mener også, at tarotoplægget også var inde over i den her uge, netop med, at der ligger mere, der ligger noget, der skal omfavnes. Og det er en forandring, men det er både indadvendt, og det er også udadvendt.
Så det er både den fysiske verden, det er både i dig selv, så også følelsesmæssigt skal du blive helt i hvem du egentlig er nu, og hvad det er, du står for, og hvorfor du står, hvor du gør. Hvorfor har du det indhold, du har? Fordi du måske ikke kunne med det, du havde før. Eller det ikke var godt nok. Eller det højnede dig ikke. Eller det var slet ikke imod dit livs formål, livs mission. Det er det, du skal til at indse. Du skal til at indse og anerkende og erkende, hvem du er, hvad er det, du vil, og hvad er det, du kan. Og vi kan det hele. Men det er spørgsmål at vælge det, der er godt for din sjæl, for din mission, for det er der, du kan præstere bedst. Det er der, at det bringer harmoni. Det er der, det giver mening. Så lad være med at blive ved med at bære på, at de negative tanker, de negative følelser om, at det måske ikke kan lade sig gøre, eller andre ting, få disse værktøjer i god balance, så du kan holde det væk. Lad heller ej frygten komme til. Brug dit konstruktive værktøj i at vende over imod det positive, i stedet for om, at du kan lave den forandring, du har lyst til. Det kan du nu. Det kan du altid. Du har altid frit valg til at gå ind i en ny udviklingsproces. Ud af nye veje, imod nye mål, imod nye drømme, imod nye ønsker. I at skifte kærligheden ud, hvis du ikke længere er forelsket. I at sælge dit hus, hvis du ikke trives der længere, eller det ikke føles som om, at du føler dig hjemme længere. Der er mange ting. Så des mere du kan gribe tiden an i denne tid, og give dig plads, der er selv plads til at mærke. Der er selv plads til at gå og lidt jonglere rundt med det, der kommer til dig. Det, du fornemmer, det, du mærker, så du får truffet nogle valg i det. For intet sker uden din valg. Valg og ønsker, hvis de ikke kommer på bordet, så er der ikke noget at arbejde ud fra. Så står du stille, så går du i ring. Og så bliver det noget af en udfordring længere fremme i dit liv. Det bliver tungere og tungere. Det bliver tristere og tristere. Og ubalance kan skabes. Så i denne tid, så må du gerne omfavne din forandring. Tag den til dig. Tag den helt ind til dig. Og lad den fylde. Lad den få plads. Og lad den gro. Lad den få lov til at gro, som du vil, og vand den. Ligesom du har købt nogle blomster til din have, eller inde i dit hjem. Lad den få lov til at stå og gro. Lad dig få lov til at stå og gro. Og vand og gød dig selv løbende med alt det, du kan. I forhold til dit indre, og din mentalitet, dine følelser. Og lad også din krop fysisk gro godt i retning mod balance. Så det er en spændende tid, en tid, hvor der kan ske mange forskellige ting. Det kan være i mange variationer for en, men det er der er noget nyt i højsædet, siger englene. Så det er spændende og berigende. Og det var det, jeg skulle sige den her uge. Vi ses i næste uge.